Altså i Sibirien, så kan jeg huske, jeg spurgte en gammel mand, sådan, han havde forsøgt at fortælle mig om alle de her onde ånder, der, altså som han siger, der, vi er omgivet af onde ånder, der står med åben mund og skarpe tænder og vil bare æde os. Og det er sygdomme og så videre, ikke? Og så sagde jeg, hvad med de gode ånder? Og så sad han og kiggede sådan, tænkte sig lidt om, så sagde han, dem kender vi ikke. Velkommen til anden afdeling af interviewet med Rane Villerslev, museumsdirektør på Nationalmuseet. God's rejoice in me. Vi går en tur lige om to måneder, vi kan lige drikke den her. Ja. Og så snakkede du om shamanisme, ja, som det første. Ja, altså det er jo bare fordi, at det er et felt, som jeg har interesseret mig for forskningsmæssigt. Ja. Ikke? Ja. Og, og jo er det, apropos mystisk fænomen, ikke? Fordi altså, shamaner er jo, man kan sige, altså for det første så er de sådan en underligt marginaliseret figur ofte, der lever på kanten af deres eget samfund. Mm. Og på den ene side er man dybt afhængig af dem, og man vender sig mod dem i alle mulige kriser, og samtidig er det også ofte sådan, at man frygter dem. Mm. Altså, og man er bange for dem. Og den kombination gør også, at de bliver en slags latterlige figurer. Altså, de bliver en slags stående jokes, altså, som man også gør grin med i samfundet. Mm. Fordi de indeholder de der to modsætninger, ikke? Men har vi dem i vores samfund egentlig? Altså vi har jo, hvem vil du kalde shamanisme? Ja, vi har jo, altså jeg mener, det interessante ved shamanisme er jo, at det er jo sådan et kameleon-fænomen. Altså det vil sige, at altså, selv i perioder i verdenshistorien i forskellige samfund, hvor at man i den grad har undertrykt det, så tager de nye former. Altså under Sovjet for eksempel i Rusland, der lavede man jo altså først med Stalin en decideret forfølgelse af dem, ikke? Og man slog mange af dem ihjel. Og så mødte jeg en rockmusiker, altså der tilbage i 90'erne, en indfødt rockmusiker, som kom ud af en shaman tradition, altså ja, en linje, og som jo gik i trance, ja, på scenen. Ja. Altså fordi, shamanisme er, at ånderne kalder dig. Mm. Altså de kalder dig til at blive shaman. Og så går du ind, så bliver du faktisk, enten bliver du meget, meget syg, og du altså, og i den, under den der sygdomsperiode, der bliver du taget ånderne ned i underverdenen for eksempel, og så bliver du skilt ad under stor smerte, altså kødet bliver hævet fra din krop. Mm. Og så får du måske et nyt ribben ind, og så bliver du sammensat igen, og så når du kommer tilbage, så har du de der evner. Mm. Eller du bliver tosset, altså i bogstaveligste forstand, løber, ja, ud i skoven, ja, bor ude i skoven i 2 år og vender tilbage og kan tale med dyrene, men kan ikke tale det menneskelige sprog, som du så skal lære igen. Ikke? Mm. Det lyder simpelthen sådan noget ayahuasca og sådan noget. Ja, men det er jo en del af det. Ja. Altså, shamanisme er jo det er jo det, der er interessant. Det er jo et globalt fænomen. Altså, du finder overlaps i hele verden. Det er det, jeg siger. Hvor er de så her? Jamen, der er jo neo-shamaner. Er det rockmusikere i dag? Jamen, det er jo sådan noget Rasmus Sebak. Ja, ja. Jo, men alligevel. Men man, så, ja, ja. Så mangler der, men altså, der er jo masser af neo-shamaner. Altså, det er jo meget interessant det der med, at de her naturreligioner og så videre, de vinder jo faktisk frem i et samfund som Danmark, ikke? Mm. Altså, det tager så bare nogle andre former, fordi mange gange synes jeg, at det er noget af den her neo-shamanisme, ligesom mangler, det er jo the dark side. Ja. Altså, ikke, fordi når du tager ud til Sibirien, ja, så er det altså ikke kun gode ånder og, du ved, selverkendelse og sådan noget. Nej. Altså, der er altså ånder, der slår dig ihjel, ikke? Ja, ja. Og shamanen er jo i virkeligheden, altså dragten er ofte en rustning. Altså, du ved, hvor du har simpelthen metalplader på, og du har pilespidser og så videre, som hænger, fordi han er en kriger i underverdenen. Altså, du ved, hvis han skal ned og hente en syg sjæl og bringe den tilbage, ikke, så vil han blive angrebet af mulige ånder, som han skal bekæmpe. Og shamaner bekæmper også mange gange hinanden. Altså, de er simpelthen krig med hinanden og prøver at slå hinanden ihjel. Ja. Og den side af det er meget ofte. Men helt den der mørke side, du snakker om,
Vil du også repræsentere den her? Fordi hvordan gør man det? Skal der være mulighed for at komme til skade? Eller? Nej, men for eksempel, noget jeg synes er meget interessant, det er, at man kunne for eksempel, man kunne tænke sig en ud, det er ikke ens betydning, men vi skal lave den, men det er bare et tankeeksperiment. Altså man kunne lave en udstilling, der hedder Prehistoric Cyborgs, ikke? Fordi cyborg-fænomenet, altså det der med, at du, at du ikke bare er menneske, men du er halv maskine, halv menneske, en klon, det er faktisk et shaman-fænomen. Altså shamanen tager jo dyreham på for at få de effekter, som dyret har. Ikke? Mm. Så derfor er shamandragterne mange gange altså en konglomerat af dyrekroppe. Ja. Altså du ved, det er, hvis du tager til Amazonas, så vil du se, at han har knorhår stukket ind. Altså fordi han er en jaguar, ikke? Mm. Kroppen er plettet som en jaguar. Ikke? Ja. I Sibirien vil du også se en med rensdyrhorn og fugleham og så videre, ja. Og det er for, at han kan flyve som en fugl, ikke? Ja. Og derfor skal man sige, at det der, altså det synes jeg bare er meget interessant, altså at det der cyborg-fænomen, som vi tror er et moderne fænomen, har faktisk dybe historiske rødder. Ja. Og på samme måde som cyborgen jo både er en fascination for os, men også noget, vi frygter. Mm. Det samme gælder for shamanen, ikke? Mm. Altså, og det vil sige, at mennesket har jo hele tiden forsøgt at enhance sig selv ud over sine egne, naturlige evner, ikke? Ja. Ved at omdanne sin krop på alle mulige vilde måder. Ikke? Mm. Og det synes jeg bare, altså, det er jo en måde, hvorpå igen, du laver en forbindelse mellem fortid og nutid, altså, hvor man siger, Gud, altså, du ved, fortiden taler faktisk direkte til mig ind i, noget, jeg ser omkring mig også nu. Ikke? Ja. Altså, det er bare et tankeeksperiment. Ikke? Ja. Men det er jo anderledes, end at du bare stiller en shamandragt op i en, ja, altså i en udstilling af Mongoliet, altså i en sektion af Mongoliet, ikke? Mm. Altså det vil jo indebære et tværfagligt samarbejde, ikke? Hvor at man tænker på tværs af tid og rum. Ikke? Men er det så ikke også noget med at så have nogle aftener, hvor du er sikker på, at der ikke kommer børn og sådan noget, altså hvor det går voldsomt for os? Altså sådan så eller hvor man inviterer en ind, som der kan nogle kan ting. Nogle ting eller, jo. Altså sådan noget. Men det kunne også være for børn. Ja, det kunne du sikkert også. Men det kunne også være, du også lave noget for børn. Men jeg siger bare, du kan også lave noget af det, der virkelig er det farlige. Ja, eller ja. Der, hvor der er nogen der inden for borgen, der ikke vil ture at komme. Eller ikke mere. Jo, det kunne man også, ikke? Det kunne man også, men man kunne også lave et spil, hvor to shamaner skal bekrige hinanden. Altså, du ved, ved at tage forskellige dyrekroppe på, ikke? Som børn så kunne spille. Altså, vi gør faktisk det til påsken, launcher vi jo et stort børneprogram herinde. Altså, som har til formål. Altså, der bliver museet simpelthen omdannet til et paradis for børnene. Og hoppeborg over det hele. Så. Jamen, der kommer alt mulige vilde ting. Altså, der kommer blandt andet en kedelighedsknap, som man kan trykke på, når man keder sig. En kedelighedsknap, og så sker der noget. Ikke? Ja, det er sådan en stor rød maskine, der, hvor du kan trykke. Ikke? Og det er jo, det er jo fordi, at faktisk, altså, hvis du kan rumme børn, altså, du ved, der sætter deres små fedtede fingre på monterne, og løber skridende rundt osv., så kan du rumme alt. Og den nysgerrighed, børn har, den her umedieret nysgerrighed, er i virkeligheden videnskabens nysgerrighed også, ikke? Mm-hmm. Så jeg tror, altså, så derfor har vi startet med at sige, nu prøver vi virkelig at lave noget for børn, ikke? Og også få ind i danskernes bevidsthed, at Nationalmuseet er altså også et sted for børn, ikke? Ja. Og virkelig prøve at give den gas der, ikke? Altså, og det er jo så her. Det her, fordi er vi det har her jo klunkehjemmet, og vi har ædelsmuseet, og vi har 20 besøgsteder. Og det er jo også dig, der skal få liv i det der, ikke? Mm-hmm. Så er det noget, der det skal foregå over det hele? Det skal det, men man kan sige... Kan man få lov til at skyde nede på ædelsmuseet? Det er faktisk noget, vi taler om i det nye... Altså det, der hedder Tøjhusmuseet, bliver omdøbt til Krigsmuseet nu. Altså, ikke så folk forstår, hvad det rent faktisk handler om, ikke? Og der taler vi jo om netop, at man skal for eksempel skulle kunne... Altså noget af den militær teknologi, som man bruger til at træne folk i at flyve og køre tank og alt det der, skulle kunne være sådan et sted, ikke? Okay. Så man man prøver det. Ikke? Mm. Og der kan man sige sådan noget, altså det er jo, Nationalmuseets mange besøgssteder er jo dybt forskellige. Altså sådan noget som Trelleborg, som er en af mine yndlingssteder personligt, de har jo et kæmpe reenactment-miljø. Ikke? Okay. Altså for vikinger, ikke? Det er ikke jo kun en times kørsel derfra, ikke? Og du kan skyde med bue og pil, og du kan komme ind i et vikingeslag. Altså Trelleborg, det er Skåne, er det ikke? Nej, det er oppe i, hvad er det kommunen hedder nu? Altså det er i Midtjylland jo. Okay. Ikke? Og det er jo en helt anden kultur, end den, der er herinde. Mm. Altså, og der kan man sige, at altså, den første reform, vi har kørt af her, der er kommet til, det var jo at decentralisere museet. Altså give besøgsstederne mere autonomi okay. og bestemmelsesret. Ja. Og også mere økonomisk autonomi.
Og det var med henblik på to ting. Det var dels for, at de, efter jeg havde været rundt og besøgt dem alle sammen, altså var en klar følelse af, at de ligesom levede i sådan en straitjacket, ikke? Altså at de, der var simpelthen, beslutningsprocesserne var for tunge, ikke? Fordi de altid endte herinde i København, ikke? Ja. Og der kan man sige, at den der dynamik, der er ude i sådan nogle mindre steder, det går meget på, at man kan gøre noget sammen hurtigt, ikke? Men er du så derude hele tiden? Fordi så altså nu, du skal jo ligesom penge fra alle de der. Jeg har jo ansat en vicedirektør, det gjorde vi også som noget af det første, for besøgsstederne. Ja. Så at de får en repræsentant ind i direktionen, ikke? Okay. Og som, men jeg bruger meget af min tid, det vil jeg ikke lægge skjul på, altså også fordi jeg er jo direktør for alle. Så jeg tager jo også ud og forhandler med kommunerne og taler med dem om, der hvor de besøgssteder ligger og så videre, ikke? Ja. Hvor er herinde i palæet, der er vi i gang med en reform, som ikke er landet endnu, men hvor jeg håber meget på, at den lander med, at der bliver lavet en udviklingsafdeling. Mm. Så at det herinde i centrum bliver et stort udviklingsprojekt, fordi... Det er lab herinde. Ja, ja, ikke? Altså, og som koncentrerer sig om at udvikle det her sted, ikke? Fordi, som du selv er inde på, altså både udstillingerne, men også byggemassen er meget, meget forældet. Altså der er ikke klimasikring i rigtig mange rum, ikke? Vi vil gerne lave en stor permanent vikingudstilling i Egmonthallen. Men gør vi det, så har vi ikke længere noget særudstillingslokale. Altså, så det vil sige, hvordan kunne vi skaffe et nyt særudstillingslokale herinde ved at tænke byggemassen anderledes, for eksempel. Ikke? Ja. Og man kan sige, at den struktur, der var det meget med, at centrum herinde skulle servicere imperiet. Og det gjorde både, at periferien, var jeg ved at sige, eller satellitterne derude, følte ikke, at de blev serviceret, og der var langt til København. Mm-hmm. Men det gjorde også, at al koncentration gik væk herindefra, ud af. Ja. Og det man, altså som mit ønske med reformen, og mit håb med reformen, er jo, at du kan frigive noget energi derude. Vi har gjort meget ud af at lave de forskellige besøgssteder selvbærende, altså tilført menneskelige ressourcer der, hvor der manglede. Og det har kostet penge. Mm. Det har kostet stillinger, altså som vi har lavet, ikke? Men hvordan, og det med henblik på, at det her også kan udvikle sig. Har du så sådan en straitjacket på? Altså har du en 2020, hørte jeg, der kom ja, tilbage til flere gange, ja, at der skal der være sket et eller andet? Ja. Altså har du sådan har du noget, du skal have nået, en deadline for om du er en succes eller en fiasko? Altså der er ikke sat en dato på. Man kan jo sige, at min kontrakt strækker sig i 6 år. Okay. Ikke? Og det må man jo sige, det er vel det et eller andet sted, der... Er den ultimative deadline, ikke? Ja. Men det er klart, at hvis vi kigger på, hvad kan man sige, de økonomiske udfordringer, så altså i 20, der, hvis, altså der kan man sige, der er vi, der, hvis der ikke er sket noget markant, så altså i forhold til, at publikum i endnu højere grad strømmer herhen, ja, så, altså, så bløder museet i den grad, ikke? Og, mm. Men den økonomiske udfordring er allerede begyndt, kan man sige, ikke? Ja. Så det er klart, at jo hurtigere at museet bliver drejet i den retning, der gør, at publikum vil komme herind, altså jo mindre bliver smerten, kan man sige. Ikke? Så på den måde ligger der jo en økonomisk realitet, som ligesom sætter nogle rammer op, ikke? For at der skal, ligesom, der skal ske noget. Ikke? Men samtidig må man jo også konstatere, at det er jo en enormt stor institution, ikke? 730 mennesker. Ja, ja. 20 besøgssteder, det er jo ikke noget, du får til at ske over night. Er du vant til at fyre folk? Fordi det er jo sådan noget, ja, kan, jeg kan forestille mig i forhold til at være videnskabsmand, ja, ja, lige pludselig det bliver din rolle også. Ja, det har jeg jo desværre blevet tvunget til i forskellige sammenhæng, fordi jeg har jo haft ledelsesroller tidligere, okay, ikke? Ja. Og det er jo dybt ubehageligt, og det er det jo blandt andet, fordi at jeg, altså, når alt kommer til alt, så er man jo en familie. Mm. Altså, og det vil sige, hvis du vil forvente, at medarbejderne følger dig og med på den rejse, du stikker ud, så må de jo også forvente, at du prøver at beskytte dem så meget som muligt. Men det skal være noget frygt og noget fare jo, og noget mystik. Jamen det er der, altså frygt og fare er der masser af, fordi der er jo ingen, der ved, hvordan den her rejse ender, og vi ved også, at økonomien bliver mega dårlig, så det kommer helt naturligt, ikke? Altså... Ikke, så det er der, altså nogle gange tænker jeg, at også tænker bare, kan det her, altså det er jo en kæmpe opgave, ikke? Kan det så godt. Ja, ikke? Fordi det er jo ligesom, altså vi kan jo ikke gøre folk kristne, igen bare sådan. Nej. Og kirkerne, nej. Altså det er nødt til, om hvad, ja, hvad de skal bruges til. Ja, ja, præcis, det, ikke? Jo, altså det er der en enorm svær opgave, men til gengæld så vil jeg sige, at det der overraskede mig meget, det er, at der er simpelthen så mange gode medarbejdere. Altså der er så meget energi
og, altså, og stolthed og glæde, ikke? Mm. Så at det er det, der egentlig giver mig håb, ikke? Fordi selvom man arbejder også med nogle strukturer, som er meget tunge mange gange, ikke? Og meget langsomme og rigide og sådan noget, så er der bare, altså der er sindssygt fede mennesker, altså fantastiske mennesker, ikke? Og man kan sige, hvis de går med på det her, så kan man altså løfte bjerge. Det kan man vitterlig, altså det tror jeg faktisk, man kan, ikke? Altså, starte en bevægelse. Ja. Skal vi se på noget, Shaman? Ja, det kan vi godt. Men hvor meget har der egentlig været af shamanisme i sådan nordisk? Man ved det ikke. Man ved det ikke med sikkerhed, men man ved, at der har været. Altså, og blandt andet så noget, der bliver nævnt meget, det er jo, og det skal vi faktisk op og se, det er jo lapperne. Altså det er samerne. De var jo i kontakt med vikingerne. Og deres troldmænd, og det er jo shamaner, de var meget frygtede, ikke? Ja. Men hvorvidt vikingerne selv havde shamaner, er meget bekendt uklart, fordi man har aldrig, altså man har aldrig fundet, i hvert fald, da jeg var til en konference om det for 10 år siden, havde arkeologerne aldrig fundet fragmenter af en shamansk rum, altså fra vikingetiden hos vikingerne. Men det, man skal være bevidst om her, det er, at selvom trummen jo er meget ofte, altså det er meget, meget udbredt, så er det jo ikke alle shamaner, der bruger trummen. Der er nogen, der bare går i trance uden, ikke? Så det er jo ikke i sig selv et bevis for, at du ved, at man havde shamanisme. Der er nok ingen tvivl om, at vikingerne havde shamanisme af en eller anden art, og de var i hvert fald i kontakt med det, og de tog det seriøst, ikke? Igennem de her lapper, som man kaldte det, ikke? Som vi i dag kalder samer, ikke? Og det er faktisk en tromme, som jeg havde tænkt mig, vi skulle gå op og se, ikke? Og slå på. Nej, det kan vi ikke, for den er i morgen. Det må man ikke nu. Nej, det må man ikke. Hør den for nogen. Nej, her nu går vi ind i det grønlandske her. Det er jo Knud Rasmussens store samlinger, ikke? Ja. Det er jo en af, kan man sige, de vigtigste samlinger, etnografiske samlinger, museet har, fordi det var i hvert fald tidligere, jeg ved ikke om det stadig er, verdens største samling fra inuiter eller eskimoer. Ja. Altså der har vi jo en unik shamantrum her, ikke? Altså her har vi også en masse arbejder. Ja. Prøv at se. Her, fuglehoveder, tørrede fuglehoveder, ikke? Mårskind og så videre. Og det der er interessant, det er jo, og det er det samme hos de sibiriske folk, jeg studerer, det er, at dragten er en rustning. Mm. Altså en ligesom rustning, der beskytter, du ved, barnet, eller hvem det nu er, der har alle de her amuletter, mod onde ånder, altså angreb for onde ånder, ikke? Og det er en del af hele det der shamanistiske verdensbillede, det er jo, at du er omgivet af fjender. Mm. Altså i Sibirien, så kan jeg huske, jeg spurgte en gammel mand, sådan, han havde forsøgt at fortælle mig om alle de her onde ånder, der, altså som han siger, der vi er omgivet af onde ånder, der står med åben mund og skarpe tænder og vil bare æde os. Mm. Og det er sygdomme og så videre, ikke? Og så sagde jeg, hvad med de gode ånder? Og så sad han og kiggede sådan, tænkte sig lidt om, så sagde han, dem kender vi ikke. Altså, ikke? Altså, og det er jo sådan meget godt udtryk for det der, altså det her, det er jo en farefuld verden. Når han så fortæller dig, hvad tænker du så? Tror du på ham? I øjeblikket? Eller? Jamen det gør jeg i øjeblikket, fordi at nu, altså som antropolog, der tager du ud og lever med de her mennesker i rigtig mange år. Mm. Altså jeg har boet i Sibirien i 3 år, og du gør det med henblik på at blive en del af deres samfund. Du lever som dem, du spiser som dem, du sover med dem, du gør alt sammen med dem. Med henblik på at få deres billede af verden set indenfra. Mm. Og det vil sige, at du i den proces, der transformeres du selv. Altså, du bruger din egen krop som omdrejningspunkt for at forstå den her verden. Og det vil sige, at over tid, du begynder at drømme som dem. Du begynder at drømme om ånder. Du begynder også at se fænomener, der vil forklare som ånder. Og det er jo ikke ens betydende med, at jeg kan sige, at det så objektivt eksisterer eller noget. Pointen er altså, at du forsøger at forstå deres verden indenfra. Og i den proces, kommer der til at ske det, at du får hævet tæppet væk under dit eget verdensbillede, som for mit vedkommende er jo ligesom mange andre, var et entydigt naturvidenskabeligt verdensbillede, ikke? Bygget på ren logik. Og videnskab. Og videnskab. Det, du talte om tidligere, ja. Videnskaben og mystikken. Ja. Altså, videnskaben er der jo i virkeligheden for at afdække, ja, mystikken. Lige præcis. Eller, du er jo ikke mystisk, ja, mere, når du først skal bevise, nej, at det faktisk er rigtigt. Lige præcis. Lige præcis. Det kan man sige, ikke? Men det er jo det der med, at i det der grænseland,
som det jo også er, når du begynder at tage seriøst det her, for eksempel med ånder, i stedet for bare at afskrive det som overtro, eller hvad det nu er, ikke? Men begynder ligesom at prøve at forstå det indenfra, så lever du i et grænseland, og det grænseland er mystisk. Fordi du kan ikke komme med nogen entydige forklaringer. Du kan ikke sige, at ånder eksisterer, eller de ikke eksisterer. Du kan bare konstatere, at lige pludselig er verden blevet en anden. Ikke? Du ser ting, som du ellers ikke ville have set. Du bliver nødt til at forholde dig til, at når der er barn, der bliver født i både hos inuiterne her og i Sibirien, så tager man barnet op og siger, hvem er kommet tilbage? Altså det er reinkarnation, ikke? Hvem er kommet tilbage? Og så har man forskellige teknikker til at finde det rigtige navn, fordi navn og sjæl er identiske. Og hvis barnet ikke får det rigtige navn, så bliver det ulykkeligt. Men mange gange kommer man til at give barnet det forkerte navn. Og så, når barnet er cirka 2 år gammel, så begynder det at beskrive scener fra sit tidligere liv. Og siger, Gud, altså barnet kalder mig bedste, eller bedstefar, selvom jeg er faren, eller et eller andet, ikke? Eller beskriver nogle scener. Og så går man ind og siger, Gud, det må være den, der er kommet tilbage. Hvad gør man med sådan et fænomen, ikke? Som er reinkarnation? Ikke? Ja. Altså, afskriver man det som om, de er fuldstændig idioter, ikke? Tåbelige. Det er meget svært, når du lever med dem, og det bliver en del af den virkelighed. Og så må man også konstatere, at der er jo, for eksempel er der et center i Virginia i USA, der studerer reinkarnation. Altså, og gør det ikke ud fra sådan nogle humanistiske eller etnografiske metoder, men ud fra sådan nogle meget kontrollerede, kan man sige, naturvidenskabelige lignende metoder, så de har taget til Indien og efterprøvet mange af de der fortællinger om børn, ikke? Ja. Og de kommer jo frem til den konklusion, altså at jeg tror, det er sådan 95% af tilfældene, der vil man kunne sige, at barnet har hørt noget, eller... Ja. Men der er altså nogle kerneeksempler, altså hvor at man simpelthen ikke kan forklare det på anden måde, end at barnet må have levet tidligere liv. Men det er jo også Buddha-historien, ikke? Jo, ja, altså, ikke, jo, ikke. Og det kan man bare sige, at når man bliver konfronteret med den indsigt, så kan man eller sige... Ja, så kan man ikke bare, heller ikke videnskabeligt, afskrive det og sige, det er noget sludder eller det er overtro. Man må konstatere, at der er fænomener her i verden, som empirisk tyder på, at reinkarnation for eksempel er et fænomen, men vi forstår det bare ikke. Altså det kunne være en naturlov, vi ikke kender. Vi ved det ikke. Vi ved det vitterligt ikke. Altså, der er du oppe i et grænseland, ikke? Som, det er jo det, som vi talte om, ikke? Hvor videnskaben står på, kan man sige, usikre fødder, ikke? Og man ved ikke, hvad man skal gøre. Man må bare konstatere, at der er noget her, ikke? Og man kan ikke forklare det. Og det er jo sådan nogle fænomener, jeg synes er interessante, fordi det er jo også nogle fænomener, som grundlæggende set, hvis man får en afklaring på det, kunne flytte fuldstændig vores opfattelse af, hvad virkeligheden er. Ja. Fuldstændig. Ja. Ikke? Og det bliver nok ikke i vores levetid, man kommer til det, men det er en af de der... Altså, og dem er der masser af, altså områder, som er grundlæggende mystiske, ikke? Mm. Men det er jo også noget, det er jo igen noget med politisk vilje, ikke? Fordi hvis du kommer op og siger nu, at du tror på alt det her til, så går det jo lynhurtigt for, at der er nogen derinde, der vil synes, at det vi har en rigtig farlig type på. Jo, men der er jo ikke noget farligt ved det, fordi det er jo ikke sådan, at jeg siger, at jeg tror på det. Jeg er bare nysgerrig. Ja. Jeg er nysgerrig. Mm. Ikke det koster penge at være nysgerrig for. Ja, jo. Så skal du allokere penge til. Jo, men så må man jo gå ud og søge penge til at afdække den slags ting. Og heldigvis så er der jo masser af fonde verden over. Der er også store funding bodies, hvor at der ikke nødvendigvis hersker en enorm konservatisme, men hvor at der rent faktisk hersker den her efterspørgsel efter nysgerrighed. Ja. Ikke? Så man kan sige, at... Altså det her, det er jo ikke et udtryk for, at nu skal vi sige, at shamanisme er sandfærdig, eller hvad ved jeg. Det er jo nysgerrigheden. Det er mysteriet, som du selv er inde på. Det er mystikken. Det er det, der er den drivende kraft, fordi det er videnskabens drivende kraft. Hvis vi ser herover for eksempel, ikke? Det her, det er afbildninger og ånder. Inuit-tegninger og ånder. Og I kan se, de er sådan helt forvredet. Altså ham der kæmpe mave, ikke? Og hovedet er helt forvredet. Og ham der lange arme osv. Det er sådan, som vi ser ånderne, mennesket ser ånderne, hvis de møder dem. Men ånderne selv, de ser sig selv som mennesker. Altså, de ser sig selv som dig og mig, mens de ser os mennesker på den her måde, som de her forvredende. Altså, i virkeligheden, hvis I har set den der film, der hedder The Others med Nicole Kidman, som går ud på, at hun bor i et hus med sine børn og tror, der er spøgelser, og så til sidst finder man ud af, at det er faktisk hende, der er spøgelse, hende og børnene, der er spøgelser. Og det, hun ser som spøgelser, det er faktisk en klaveriant eller en shaman-type, som forsøger at komme i kontakt med hende. Ja. Det er det fænomen, vi taler om her. Altså fra åndernes eget perspektiv,
der betragter de som sådan mennesker, mens at vi, de betragter os som onde ånder. Og derfor, det er derfor shamanen, og sådan er det også med dyrene, dyrene betragter sig selv som mennesker også. Mm. Og det er derfor, når shamanen tager dyrekroppe på, igennem pels og så videre, så er det ikke kun for, jo dels er det for at få dyrenes kapaciteter og effekter, men det er også for, at dyrene så kommer til at se shamanen som en af deres egne, nemlig som et menneske. Mm. Så når, han, når shamanen møder dyrene i deres eget land, så møder han mennesker. Ja. Og sådan er det vel også, at, at forklæde sig. Altså, så bliver du det kan man sige. Du bliver en lille smule af det, du forklæder præcis, dig. Præcis, ikke? Dels fordi du bliver opfattet sådan af andre, men det også at du selv leger med et eller andet deroppe. Lige præcis. Og også i virkeligheden, fordi at den store skaber, han lige pludselig opfatter dig som en. Det er der, ikke? Men det er der, og det der er interessant ved det univers, jeg her beskriver, det er faktisk et kosmologisk princip, som strækker sig fra Sydøstasiens jungle hen over hele Sibirien, Grønland, ned gennem Nord- og Sydamerika. Det er det, man kalder det shamanistiske kompleks. Altså det vil sige, at den kosmologi til synlædende er nærmest identisk i det her enorme geografiske område. Og der er ingen, der har undersøgt nogensinde rigtigt. Altså man har konstateret, at det er meget identisk, men der er ingen, der har undersøgt, hvorfor. Er det fordi, at man, der har været migration? Er det fordi, at folk hovedsageligt har levet som jæger? Det er tydeligvis ikke klima, fordi du har samme kosmologi nede i den sydamerikanske jungle, som op på den sibiriske tundra. Ikke? Det er jo også et mysterie. Det er simpelthen et mysterie. Har vi ikke eksisteret 100.000 år? Jo, ja, vi har skrevet 250.000, mener jeg. Men de ældste civilisationer, der er 30.000. Moderne menneske, tror jeg, det er 250.000 år. Ikke? Men, men så kan man sige, i, altså så har du jo Europa, Neandertal, som lever, ikke? Og så kommer vi jo ind. Jeg tror, det er omkring... Hvis jeg ikke, altså det er ikke en specialområde, men jeg mener, det er omkring 40.000 år siden. Ikke? Ja. Og så er der jo nogen, der taler om, altså der er nogen, der taler om den kognitive revolution. Altså det vil sige, at selvom vi fysisk har, altså hvis du møder et menneske for 250.000 eller 200.000 år siden, så vil vi se ud som, altså vi kunne møde dig og mig, men oven i vores hoveder var vi ikke det samme. Altså at det kommer noget, man kalder den kognitive revolution, men det er jo spekulativt igen, fordi man ved det jo grundlæggende ikke. Men hvor er mennesket... Altså begynder at få sproglighed og så videre på den måde, vi har det i dag. Og det er ikke, det er måske 60.000 år gammel. Mm-hmm. Altså nu, jeg skyder lidt omkring mig, som ikke er mit specialområde, men det er bare for at, at sige det. Og der er der jo ingen, altså der er det muligt, at det, den kosmologi, jeg lige beskrev her, som strækker sig over de her enorme områder, altså den kan have rødder helt tilbage til istiden, for eksempel. Det er jo det. Altså det er jo det, ikke? Ja, ja, men hvis du så over, at de civilisationer, vi altid, når vi siger gamle dage og sådan noget, så går vi til Egypteriet 10.000 år, og der var en sphinx inden, der var det der. Men at det faktisk er ret, det er jo ikke så langt tilbage. Ikke? Nej, og vi har jo været, vi har jo været jæger samler 95% af vores tid her på jorden, ikke? Det er jo også interessant. Ja. Altså det er jo, altså, først for nylig i virkeligheden, at vi er lige præcis, ikke? Altså, men det der, altså alt det, vi taler om her med amuletterne og transformationer, altså at man kan blive til dyr og alt det her, det er jo cyborg-fænomener i virkeligheden, ikke? Det er, at man ved at inkorporere dyrenes kvaliteter i sig, kan transformere sig, og det er jo det, en cyborg også gør, altså Terminator, ikke? Altså han kan skyde der og... Der findes rigtig og så derude nu. Ja, jo. Og det er præcis, jo også, at sådan noget fremtid har... Ja, præcis. Og det er jo bare meget interessant, i stedet for at se det som et moderne fænomen, så egentlig se, hvad er det, der driver mennesket igennem kulturhistorien til at være cyborgs. Det synes jeg jo er dybt interessant. Altså. Så, men Rane, altså jeg tror faktisk, jeg siger det for din skyld, kan jeg godt snakke videre. Men det har været en fornøjelse. Altså, jeg synes, det har været super interessant. Altså, skal vi bare gå tilbage? Ja, lad os bare gøre det. Ja. Lige pludselig drømte jeg jo i nat, selvfølgelig, at vi var sammen. Er det rigtigt? Gjorde du det? Det var meget interessant, ikke? Jeg var i et hus, et stort hus et eller andet sted. Er det rigtigt? Jeg tror, det var Frederiksberg eller Valby. Gud, hvor fedt. Ej, hvor sjovt. Mærkeligt, ikke? I den verden der drømme jo virkelig. Ja. Altså, jamen, det tror jeg da bestemt også. Det var jeg tror du var ved at sætte et eller andet hus i stand faktisk. Okay, er det rigtigt? Det er jo sikkert det her. Jeg kunne bare forestille sig, at det var at tage forskud på glæderne. Jo, præcis. Det var alt for denne gang. Jeg håber, I har set med og har fundet det lige så interessant, som vi her på stationen har fundet det. Se med næste uge, hvor der kommer noget nyt fra Museumsfronten.